Man kan ikke se noget, fordi lyset er lige bagved. Nej. Så det er rigtig Lige godt. taget ud og kigge lidt. Ja, for filer da. Så kan du lige nærmere her, så vi må lige hen på dig. Og vi skulle lige rejse fra sofaen. Ja. Det klarer du, Frederik. Det er der ingen tvivl om. Det ser sgu godt nok sådan ud nu. Ja. Jeg troede ikke på det i går, det troede jeg ikke, fordi altså, jeg tænkte, det kan jeg klare ikke 100 km i modvind. Det blæste jo helt vildt i går. Ja. Men det lykkedes sgu på en eller anden. Hvis du begynder at ligne et eller andet. Men vi vil jo ikke være skyld i, at du Ja, viser du rekorden. må du. Jeg bruger stille og roligt til Ærø nu, og så overnatter jeg, så har jeg 65 km i morgen. Ja. Den burde jeg kunne tage. Ja, Du overnatter på der? Ærø. Ja, Ja. På Nordspidsen, eller hvad? ja, Skjoldnæs der. Ja. Og så ned mod Kajnæs i morgen. Ej. Ja. Så. Jamen altså, det bliver jo bare bedre og bedre jo. Med vejret. Det gør ikke noget, at der ikke blæser en halv pelikan mere. Så simpelthen ikke. Hånden på hjertet, var det ikke hårdt at hoppe ned i den her tab? Og nu her? Ja. Jo. Og tage fat i bagajen, mine fingre de er helt døde. Det hjælper lidt, når man kommer i gang. Ja. Sejt. Men prøv at se på tur. Tak. Tak for kommentarer. Ja. Ja, det er sgu lidt, det er lidt surrealistisk. Jeg troede godt nok ikke på det. Du lå flere nætter, du lå op ved Djursland, ikke? Jo, 4 nætter. Og det er 4 nætter? Det blæste helt vildt. Og jeg Det er turde sommer, det var ligesom det var efterår. det blæste bare, og altså man tør bare ikke gå over der ved sådan en blæsvejr. Det var lidt frustrerende. Også altså fordi hvad fanden skal man lave? Så løb jeg, så bliver jeg helt smadret i benene. Så er jeg både smadret i kroppen og i benene. Så det er bare, du står lige tæt op på Ærø, altså. Ja, jeg tror, jeg har lige sovet 2,5-3 timer, så må det ikke, jeg kan sove en nat mere. Der kommer en naturlig ro. Ja, det tænker jeg. Og skuldrene har det godt, det er skuldrene og ryggen. Ja, altså sådan, det meste fingre og håndled og ja. Ej, jeg kan også godt mærke det. Nej, det er ikke så slemt, som man frygtede. Og nu har jeg nyt lidt medstrøm ud af sundet her. Er du det? Okay. Ja, det var derfor jeg tog afsted nu. Okay. Ellers havde jeg sgu nok ventet et par timer. Ja. Går du mellem Skarø og Drejø, eller hvad?